budgetmælken. Den kan købes overalt, eller den kan købes i Føtex og Bilka. Det er det nye, det er lige så lige udkommet. Det er billigt, men det er kvalitet. Det er budgetmælken. Ja, jeg er så forbruger af mælk gennem, lad os sige, 10 år. Jeg har haft dårlig knoglemarv de sidste 10 år. Jeg har så brugt mælken til at genopbygge min knoglemarv, så nu brækker jeg slet ikke nogen knogler mere. Så jeg synes, det er klart, at I skal bruge budgetmælken til at styrke knoglemarv, ligesom mig. Budgetmælken, den er steget gevaldigt siden finanskrisen med 80% fra Arla-mælken. Grundet det er fordi den er så billig, men stadig smager godt. Og den kan drikkes morgen, middag og aften, så dine behov de bliver dækket ind fra top til tå. Og så er den god til en god tørkeslukker, hvis I forstår sådan en lille en. Jeg vil lige budgetmælk, fordi at jeg øver sport, udøver sport, og der er gode kalorier og protein og sådan noget mælk, og det er dejligt efter en god omgang fodbold. Ja, som I kan se, så dyrker jeg jo nok ikke så meget sport, men jeg kan godt lide mælken, og den ligger god bund på dagen, når man bliver frisk og glad. Så det er gur. Mælk, det dur. Hold kæft, det er godt, det mælk her. Jeg kan løbe maraton. Budgetmælk, det er det bedste. Som jeg sagde tidligere, så min knoglemarv, den er rimelig nedbrudt, ikke? Lige indtil budgetmælken kom, lad os sige, jeg har været forbruger af Arlas produkter de sidste 8 år, kommer budgetmælken. Jeg har ikke brækket nogen knogler i 2 år, ikke? Altså det er sådan en skadesprocent på 80%, der er dækket ind der. 8 år uden skade, 2 år uden med hinanden.